Det her, det er så dialektik af Camilla og Marina. Øhm, det her dialektik, det står simpelthen rigtig meget for kunsten af at tale og rigtig meget diskutere. Og man bruger det simpelthen bare til at opnå en større viden omkring verden og hele ens tilværelse. Og det er Platon og Sokrates. De er rigtig meget uenige med didaktik, fordi de mener ikke, at informationer, det er viden. Det, altså at få en information, det gør det ikke nødvendigvis sandt. Og den eneste måde, man kan få den her viden på, det er, hvis man diskuterer tingene. Og den eneste måde, man kan lære det på, det er gennem bare at have samtaler med andre og føre dialog og få forskellige synspunkter ind på alle de ting, man gennemgår i livet. Og det er den eneste måde, at man på den måde kan få en bedre forståelse af verden på. Men de siger så også det her med, at udviklingen, den er slet ikke færdig, den stopper aldrig rigtigt, man skal hele tiden kæmpe for at udvikle sig mere og mere og mere. Og det kan beskrives ligesom den her udviklingstrappe, man går op og op og op og op, men den stopper aldrig, fordi at man er nødt til at bare udvikle sig gennem hele livet. Og man kan beskrive det ligesom, når man er barn for eksempel, så oplever man også den her kærlighed fra sine forældre, og når man bliver større, så får man noget mere kærlighed, og en anden kærlighed, og større noget mere og mere. Og sådan bliver det bare ved. Man har hele tiden de her forskellige stadier i livet, hvor man bare lærer mere og mere om alle de ting, man kommer til at diskutere med folk, og kommer til at samtale med. Og de siger også det her med, at verden den vil udvikle sig rigtig meget for en, jo flere dele af den her visdom man oplever også. Det vil sige, jo flere gange man oplever den her dialektik og får diskuteret tingene igennem, jo mere med man også forstå tingene. Og altså, tingene betyder ikke rigtig noget. Den her viden, den får man slet ikke, før det er, man selv har prøvet det. For eksempel kærlighed, det ved man slet ikke, hvad er, før det er, man selv har følt det. Og ligesom haft sin synspunkt af det, og snakket med andre om deres synspunkter af det. Og det er rigtig vigtigt i dialektik det her med, at jo mere vi arbejder med os selv, så kommer vi også tættere på egentlig at forstå os selv.